Og med min baggrund, så har jeg altid interesseret mig for færdsel. Jeg blev ret hurtigt, efter jeg kom til Bornholm, køreprøve, så kørte jeg, og det er jeg stadig. Lige mange køreprøve. Jeg regnede sådan lidt løst på det her forleden, jeg tror, vi er oppe på en 3.500 køreprøver, jeg har afholdt. Så det er en chat. Omkring teknik og knallerter har også altid hængt lidt ved. Og det var et helvedes arbejde, fordi man skulle, når vi tjekker tilbage, så skulle man, når der var knallerter, der kørte for stærkt, og vi skulle have dem sigtet de her, der kørte på dem, så skulle vi jo skille dem ad for at konstatere, at de var konstruktivt ændret, som det hedder. Og det var ikke altid lige til. Ikke altid man kunne gøre det på gaden, og efterhånden så blev det mere og mere teknisk, så krævede det mere og mere specielt. Og så var der noget med indbringelse, og så skulle det til sygehallen, og så skulle finde det op, og det var skole på der, og skilte med, og skrive en erklæring, og det kan se bare, hvor det var tidskrævende. Og i perioden op gennem nullerne, på 99, 2000, 2001, der skete der en boom i de her scooter, så der kom rigtig mange ud på vej. Da man så de første, der lå et kjørt rundt, så tænkte man, det bliver aldrig populært. Hold kæft, de er grimme, og det er kun tøser, der tyrer på sådan noget der. Men jeg skal love for, at det var noget, der blev populært pludselig, og det var jo så pisse nemt at lave dem ulovligt, så de kørte jo alle sammen mellem 60 og 80, så der var nok at tørre. Og jeg kan også hælde mig, vi kørte ud der næste uge, hvor de havde fri på erhvervsskolen. Det var 3 tider, kørte op på Svørningervejen, og på 20 minutter. På 20 minutter, der havde vi taget ud og skubbet til side. Vi havde stillet på række, og så kørte vi ikke med dem. Altså, det var simpelthen bare at høste i de knaller, der kørte efter. Jamen, det var helt voldsomt. Så besluttede man, jeg ved sgu ikke, om det var op på politisk plan, men i hvert fald, så var man ud, hvor man skulle være nødt. Man var nødt til at gøre et eller andet radikalt. Og så i løbet af 3-4 år, der udviklede man et rullefelt, som det der står her. Og det er afprøvet i mulige måder. Fordi man skal jo sikre sig, at man ikke tager røven på noget, som man sikrer for noget, som de jo egentlig ikke har gjort. Så Teknologisk Institut, sammen med det firma, der hedder BM Autoteknik, der ligger over i Jylland, udviklede et rullefelt og afprøvede det. Og det rullefelt her, i sådan set bare 2 valser og så en cykelcomputer. Men det skal kalibreres, så det er jo sådan lidt mere end det. Man skal sikre sig, når man skal måle en maksimal hastighed på en knallert, at man simulerer noget rullemodstand mod vejen, og du simulerer noget fartving, når du kører, du får vingen ind på maven. Rullemodstanden, den simulerer man jo ved modstanden mellem rullerne her, og så hjavlet. Og vingmodstanden i den blæser, der sidder her for enden, den har sådan en blæserblad, som skal justeres i den rette vinkel for at yde den rette modstand på udstyret her, så at man simulerer den der modstand uvingen, når man kører derude. Den skal kalibreres hver halve år for at være sikker på, at de der møller, de står rigtigt. Og derfor skal man over før man brygger den lige tjekke op, at der ikke er nogen buler i det her net her, som har været inde og lige at tøse på en af de der. Hvordan det, så skal den så reparation og ny kalibrering. Og nedenunder der er også sådan en chileramme, man lige kontrollerer for at se, at det er altså ved at blive spillet ordentligt sammen. Og så sidder der en ledning ud til en computer, som det bare er en cykelcomputer stort set. Den kan måle op til 80 km i timen, må vi bruge den. Og det er jo egentlig også lige meget. Den kan måle til 100, og over 100, så viser den bare en streg. Ja. Selve apparatet, det koster 40-45.000. Det er jo imponerende. Det kan ikke være selve udstyret, der koster så meget. Det må være alt det udvikling. Ja, sikkert, så var det alt muligt. Men selv udviklingen har jo kostet penge, og det skal det selvfølgelig have hjælp på indringen nu. Så lavede man sådan et, og så lavede man en lovændring til udstyrsbetjentgørelsens paragraf 28, som før kun beskrev, at man ikke måtte ændre på knallerten. Man måtte ikke lave konstruktive ændringer på knallerten, så den kunne fremføres med en højere hastighed end det, som man nu havde fastlagt ved typegodkendelsen. Nu indførte man så et nyt stykke 1, hvor der stod, at knallerten måtte ikke være således indrettet, og der skulle holdes i en sådan stand, at hastigheden ikke kunne overskride de 30 km i timen med mere end 20%. Og det er jo 36. Og så er der lidt rabat, og sådan lidt tager højde for, hvor solen står hen og alt det her.
Så man sagde 39 er lovligt målt på rullefeltet i forhold til knallertens hastighed. 39 er lovligt, 40 er lidt ulovligt. Det er 41 og 42 også. Det vil sige, hvis man har en knaller, som på rullefeltet her kan præstere 40, 41 eller 42 km i timen, så får man faktisk en bøde på 1.500 kroner. Hvor meget er det? 1.500. Ja. Men man får ikke konfiskation i andengangstilfælde. Der skal du op og køre 43 eller derover. Så får man en markering i kriminalregisteret, der hedder, at bliver du stoppet anden gang på en, der kan køre mere end 43, så mister man den. Og det gælder faktisk fra 2 minutter efter, man er beskrevet første gang til 1-3 år. Den hænger ved i 3 år. Hvis du ser de der udsendelser, der er i fjernsynet, der kommer de der motorcykelbetjente og fortæller navnet af de unge mennesker, der kører. Som regel om de har fat i. At det er ikke så meget. Det er i hvert fald ikke mere end et par gange, det var jo jeg så tjekkede på. Og der sagde han til ham, at den kunne så løbe mere end den kunne løbe 50. Men det var før de vidste det. Så sagde han, at hvis det løber over 36, så får du altså en bøde, så 36 derovre, så er bøden færdig. Der var ingen skyld. Nej. Det får vi ikke her, så. Det skal man ikke tro på alt, hvad man hører i fjernsynet. Uanset hvem der siger det. Der er nogle regler for hastigheder. Der står jo, at knallerten kun på 20-30 km/t. Og det gælder jo hen ad vejen. Altså en traktor, det er jo et køretøj, som er indrettet til at kunne maksimalt køre 40 km/t, men den må kun køre 30. Det samme med en bil, den er også indrettet til at køre 270, men du må kun køre 80 og 130 på motorvejen osv. Og det samme gælder for knallerten. Og så har man en 10% grænse, som er gratis, kan man sige. Op til 10% hurtigere end den fastsatte hastighed. Det vil sige, for en knallert, så er det 33, der er lovligt. For en bil, hvor du må køre 80, der er det 88, der er lovligt, hvor man ikke kan få en bøde. På motorvej er det 13 km, hvis det er 130, så er det 13 km over 9, så er det 143 faktisk, at man kan køre uden at blive straffet for det. De 10% er en tolerance, som man har indlagt rent administrativt, tror jeg. Så det vil sige, at hvis Tom på sin velovrat der, han kommer ned over Snorrebakken, og han kører 43 eller 46, så kan han godt få en bøde for at køre for stærkt i forhold til de 30. Hvis nu slår motoren fra. Ja, det skulle jeg nok. Det hindrer den så meget men så smider vi den på rullefeltet, så går den 23. Så får han ikke konfiskationsmarkeringen, selvom han ligger og kører 46 ned ad Snorrebakken, men han får rent faktisk en bøde for at køre for stærkt på sin knaller i forhold til de 30, han må køre. Det kan en cyklist også, vel? Nej. Så skal han køre hurtigere end de gældende, fordi der er ikke en makshastighed på en cykel. Altså en cykel må køre... Hvis der nu er en hastighedsbegrænsning på en vej på 50. Hvis der er 40 på... 40, ja. Inge Bøng for eksempel, Inge Rønne, der er 40 km/t. Hvis han kører 45, så er han faktisk hjemlet til at få en bøde. Ja. Det er den lokale hastighedsbegrænsning, og den gælder alle køretøjer, også i cykel. Så der er nogen, der læner sig op ad ind der. Nå, men det var derfor... Det var fordi, altså... På den måde, der fik vi det her rullefelt, fordi at det skulle gøre vores arbejde lettere. Og det har det absolut også gjort, og det har haft en voldsom effekt på de ulovlige knaller, der er færre og færre år. Nu er der en lille opblomstring ind, og det er jo fordi, at de 15-årige lige er kommet ind i byen. Jeg kunne mærke bruger lige ud til cykelstien i Rønne, og jeg kunne mærke fra der at de 15-årige havde fået lov til at køre knaller, så var der flere, der havde holdt unger, og så går der ud. Altså virkelig, altså de har ikke helt hjernen med på samme måde som de 16-årige. Det føler jeg, at jeg kunne mærke. Men det er jo bestemt, at de 15-årige de må køre, og sådan er det. Det var vi også selv under nu også, så vi synes, det var skideskægt. Det var sgu ikke farligt dengang. Jeg var sgu heller ikke bruge hjem, så det var slet ikke farligt. Nu du sagde det der med opblomstring. Jeg kan jo se her, nu er de der skubtere på starten af 2000. Nu bliver de handlet giftigt. Så nu kommer alle de gamle skubtere til at tydeligt mærke her de sidste 3-4 måneder. Og der er måneder om, der ikke er blevet sat ned i hastighed. Ja.
Så altså, der er godt klokken i tal på rækkeringen. Ja, det kunne jeg forestille. Det må du hænge på sådan lidt eller andet. Og du skuffer. Yes, men det var fordi, det var det, vi fik det her rullefelt til, og det er meget effektivt. Der er en tolerance på det, når vi bruger det, så skal vi trække 1 km. Vi skal først nedrunde, den viser hastigheden og 1 decimal. Først skal vi smide decimalen væk, og så skal vi runde 1 km ned. Det er en tolerance, som man har egentlig udstyret. Så 41,9. Så slipper du. Ja. Nej, 40,9, så slipper du. Ja. Ja, og jeg opfordrer jo alle forældre, der er i tvivl om deres unges knækker, er lovlige til at ringe og komme op og få lavet en test på det. Fordi det er jo ikke noget arbejde for mig at lige knalde det op, og så lige smide knalderen op, og så kan alle se godt eller skidt. Altså det er meget nemt. Men så får man lov at trække derfra? Ja. Og man skal også helst, hvis man er i tvivl, trække den op. Men altså, hvis man får med god tro, og man selv møder op, så finder jeg i hvert fald ikke på at regne bagligt og sige, hvad jeg så skulle lige på computeren, eller jeg så der ikke over eller et eller andet. Så det fruer vi målerne, at det gælder. Og jeg har også skrevet rundt via Tom, at der er frit lejde, I kan bare komme med jeres, og det kan jeg se, at Max han også har gjort. Jeg synes, jeg var det var simpelthen vores, det skulle prøve. Så, men ja, frit lejde, det gælder kun dertil, hvor at ikke en overtrædelse straffer. Jeg har samme seance her med det her rullefelt, har jeg en gang om året med Johnny Hjort oppe i ungdomsklubben, oppe i Klemskov, og i år var der en tøs, der var lidt uheldig, fordi hun havde købt en knallert over i Køge på Facebook. Og hun synes selv, at det var et helvedes godt køb. Hun havde købt sig en Hot 50. Og så forklarede hende, og det gjorde at dem alle sammen opmærksom, at når de nu handlede knaller, så skulle de være 100% sikre på, at det var en 30 knaller, de købte, og det ikke var en 45 knaller, fordi der er nogle helt andre skraber og regler, der gælder på 45 knaller. Så uanset om den fremstår som en 30 knaller, det er simpelthen vildkoden, det er stelnummer, der er afgjørende for, om det er knallertreglerne, eller det er kørekortregler til bil og motorcykel, der gælder med delegation på det. Og så for en sikkerheds skyld, når vi er færdige med at fortælle det her indprintet, om at de stod alle sammen og nikkede, og så er det lidt i orden, så spurgte hun, kan du ikke lige tjekke min Hot 50, om det er en stor eller lille, fordi hun havde jo handlet i kø og så videre. Og allerede nu jeg så de 4 første cifre i stelnummeret, kunne jeg sige, du er blevet snydt, det er L45, den starter med PGO, og når sådan en PGO starter med PGO, så er det altså en 45 knald. Og det troede hun jo rigtig på, at fordi det betød jo, om jeg ikke kunne køre og sådan noget. Om jeg ikke lige kunne ringe ind og så få det bekræftet, det gjorde jeg, og så fortæller min vagthavende, ja, det er sgu et stort knallert, og den har haft det her registreringsnummer, men hvad der endnu er, det er der ingen næste i Sorø, så for at hun skulle trække den hjem og sælge den og købe den af, så tog jeg med at bruge det. Hun slap det på at trække den så. Men det er lidt ærgerligt, ikke? Og give 2.500 for noget, der ligner lige ubesæt. Jeg ved heller ikke, hvor forældrene har været henne, fordi mine tøser havde ikke fået lov til at bruge 2.500 som 15 år. Og uden at sikkert prøvet en knallert, hvor man ikke tjener over i kø. Men altså, sådan er det. Der er nogen, der er mere egenrådige end andre, og det bliver sådan en lærestrang. Fordi der er jo noget, der hedder vindikation i forbindelse med turister og alt.